Hvad så alle sammen? Velkommen til, jeg har nok set en anden video med den her på min anden kanal, men ellers, ja, det er 4-15 pack opening simulator, 100k points, 3k points og 8k points. Det var man kan købe flere points for coins, og dem får man her quicksilver pack. Så, lad os komme i gang. Vi starter med en 3k pack, hvor Ronaldo og Messi er på. Og vi får Götze på en anden, ja, Götze, Cavani og Hummels. Og så får vi så nogle coins. Vidal og Totti. Lad os prøve en skip pack. Kroos, Özil og Modric. 85, 86, 87. Vi tager en ikke kiggepakke. Så lige nu så kigger jeg. Kroos og Ramos. Det okay, kiggepakke. Özil. Ellers Özil og Silva. Ikke Thiago Silva, men David Silva. Musikken er Hummels. Vi laver bare en skip på. Zlatan. Det var godt. Så Aguero og Van Persie. Og så nok Hummels og Robben. Det er hvad jeg tager. Det er det man. Lewandowski og Suarez. Rooney og Benzema. Nogen så Van Persie. Mata og to David Silva. Okay. Aguero og Hummels. Vidal og Özil. Insigne og Busquets. Totti og Modric og får en rare sølvspiller. Özil og Schweinsteiger. Jeg synes for det meste vi får de samme positioner og rare spillere. Chiellini og Schweinsteiger. Nej, der gjorde vi ikke. Kroos på en der heller ikke. Men vi har snart 10 millioner points. Eller 10 millioner. Thiago Silva og Hazard. Det er en god pakke. Vidal og Falcao. Aguero og Modric. Der kommer i hvert fald flere episoder der. Hvorfor? Hvis nu I ikke gider bare se den her video. Rooney er Neymar. Det er en skip. Zlatan og Neymar. Det er en god pakke. Det er bare en god pakke. En med det. Touré på ting. Her. Og Götze og Di Maria. Ja. Cavani og Vidal. Lad os prøve med Falcao. Sikke en pakke. Modric, Touré, Insigne og Suarez. Vi har 12 mil. Insigne og Mata. Og Ramos og Neymar. Ja. El Clasico. Bare så jeg ved det. Ikke nogen. Di Maria igen. Nej. Hvorfor er vi så heldige? Vi får Di Maria. Jeg er ligeglad med Cavani. Vi har fået Di Maria igen. Sidste 3 kopar. Så får vi 5 Persie og Zlatan. Okay. Så den sidste pakke, det var Zlatan og Neymar på.
Lad os se om vi kan få dem to i en pakke. Nej, det kan vi så godt ikke. Men vi får noget dårligt. Det var denne episode af FIFA Pack Opening Simulator. Vi ses i næste.